Jeps. Så skulle vi have et ordentligt sæde at sidde på. Og det her fra Chat, det er meget bedre end det originale på sådan en NC700. Selvfølgelig fra Honda. Så nu har man købt sig en Airhawk. Den ser sådan der ud. Lille fin pude. Luft i. Og den hedder Airhawk 2. Der er nogle elastikker med nogle kroge til at fastgøre. Der i siden. Ganske nemt. Og på sådan en NC her, der er det endnu nemmere. Her kan man lige klemme den fast hernede omkring. Og sædet sidder. Og det er selvfølgelig nemmere, når man har to hænder fri. Og her kan man se princippet. Der rundt om. Der rundt om kanten af sædet. Sådan. Og den bagerste der. Åbner vi lige ned til tanken. Whoopty. Og så trækker vi lige elastikken her rundt om. Og igen er det nemmere med to hænder fri. Og hernede omkring. Ind omkring den. Sådan. Så kan vi se lidt på afstand. Elastikken smutter ind der. Ingenting der er sat fast i noget som helst andet med en elastik. Dernede, og nu er der lige render lige rundt her. Og så sidder den egentlig ganske fint der. Og elastikkerne holder på plads. Og så lukker vi lige. Passer på at vi ikke får den klemme. Whoopty. Så var den Airhawk 2 sat på. Det kan sgu da ikke være nemmere. Selvfølgelig har jeg lige brugt 2 minutter på at sætte elastikkerne på i den rigtige længde. Men nu er det sådan her, den skal sættes på hver gang. Luften er installeret. Den sidder her, ventilen. Så den er også nem at nå, når man sidder der. Og så er den klar til en køretur. Og jeg afprøvede den allerede i går, og man sidder fint. Så nu skal jeg bare ud og prøve at se, om min røv kan holde til en helt tankfuld benzin. Og med 12 til 14 liter, så bliver det jo snart til 400 km på sådan et bæst her. Hvis man ellers kan holde den der i ro. Og det kan man selvfølgelig, man kører altid lovligt. Så Airhawk 2, Honda NC700, så får man ikke ondt i nummeren.